Programserien Adskilt Genforenet Efterladt er produceret med støtte fra Region Syddanmark, Sønderborg Kommune, SE Vækstpulje og Dronning Margrethes og Prins Henriks Fond. Historien om genforeningen i 1920 er fortællingen om en landsdel, der først blev adskilt. For senere at blive genforenet. Men hvor et mindretal på begge sider blev efterladt. I år er det 100 år siden, at sønderjyderne stemte sig tilbage til Danmark, og over 20 afsnit vil vi give jer historien bag genforeningen. Velkommen til Adskilt, Genforenet, Efterladt. I sidste afsnit af Adskilt, Genforenet, Efterladt handlede det om mindretallene fra 1920 og frem, som var en periode præget af krig, fjendtligheder og et ønske fra begge sider om, at grænsen skulle flyttes. Men med indgåelsen af København-Bonn-erklæringerne i 1955 kom der fokus på mindretallenes rettigheder. Med København-Bonn-erklæringerne får vi altså lagt grunden til en ny begyndelse. Det er ikke kun et erklæringer mellem to stater, det er også en tillidsskabende foranstaltning, som får indflydelse på befolkningen nord og syd for denne grænse her. Mindretal og flertal imellem. Og som man kan sige ved festlige lejligheder, der begynder vi nu at bevæge os fra tidligere tiders mod hinanden over et ved siden af hinanden til et med hinanden i grænselandet. Mindretal og flertal på begge sider af grænsen. København-Bonn-erklæringerne sikrede netop, at både det danske og tyske mindretal fik en række rettigheder som mindretal. Det er netop erklæringer, der her indgås mellem den tyske Konrad Adenauer og danske statsminister H.C. Hansen. Erklæringer, som udtrykker, at enhver kan tilslutte sig mindretallene, både det danske mindretal syd for grænsen, men også det tyske mindretal i Sønderjylland. Enhver kan tilslutte sig disse mindretal. Myndighederne kan ikke efterprøve sindelaget. Og også her går det så fra at være nationalt orienterede mindretal til at blive mere sindelags mindretal. Man får en række rettigheder i forhold til offentlig støtte. Man får mulighed for at dyrke sit sprog, sin egenart, uden at det kan antastes af myndighederne. De har haft stor betydning. Det gør jo, at det danske mindretal blev fritaget for spærregræns, for delstatsvalg, og det tyske gymnasium kunne få eksamensret igen. Og så var det en ting, som stod i, som faktisk har præget hele udviklingen. Det står nemlig, at mindretal er, hvem vil, og det må ikke efterprøves fra staten. Det vil sige, at enhver, som vil, kan definere sig som mindretal. Og det skal man ikke retfærdiggøre. Og det lyder ikke af meget, men det er faktisk en ting, som jeg ved ikke engang, om den er juridisk bindende, men begge lande har levet den. Det er faktisk ånden i den erklæring. Det har været så positivt. Man får i det hele taget en masse gode erklæringer og intentioner, som er udtryk for, at de to lande vil deres mindretal og vil et fleksibelt og humant grænseland, hvor mindretallene trives side om side med flertalsbefolkningen. Det var et vendepunkt, og netop det, at det er erklæringer, at det ikke er traktater, som det jo tit er mellem to stater, tror jeg er rigtig godt og også er nøglen til, at det sidenhen har forløbet så harmonisk. Det her er udtryk for de gode viljer, at man sætter intentioner for udviklingen af mindretallene meget, meget højt, at man understøtter økonomisk, men også i lovgivning i forhold til at beskytte mindretallene. I dette afsnit af Adskilt, Genforenet, Efterladt kigger vi nærmere ind på, hvordan begge mindretal har det her, 100 år efter, at Sønderjylland blev genforenet med Danmark, og det tyske mindretal opstod. Hvordan har det tyske mindretal det her anno 2020? Vi har det faktisk rigtig, rigtig godt. Jeg vil sige, at altså, i de her 100 år, som har været i forbindelse med 1920-afstemningen, hvor det jo så
blev et tysk mindretal og et dansk mindretal syd for Rens, der er man jo gået fra fjendskab til venskab. Eller som vi også, som de også siger, jamen fra imod hinanden til med hinanden til for hinanden. Og det er selvfølgelig en fantastisk udvikling i det her grænseområde. Heinrich Jürgensen har siden 2007 været formand for Bund Deutscher Nordschleswiger, som er det tyske mindretals hovedorganisation i Danmark, og har længe været en del af arbejdet for mindretallet. Som tysksindet dansker er han ikke selv i tvivl om, hvordan det er at være en del af mindretallet. Jamen, det er jo spændende. Altså, jeg plejer igen at definere det sådan, at jeg sidder mellem to stole og så svømmer mod strømningen. Og det giver jo krydderi på tilværelsen. Så det er jo sjovt, man sidder mellem to kulturer. Altså, jeg plejer igen at sige, at jeg er jo født og opvokset i Sønderjylland. Det er ikke mig, det er flyttet til. Det er jo det er grænsen, det er flyttet til. Mit modersmål er sønderjysk, men jeg har tysk kultur. Og det er måske sværere for flertalsbefolkningen at forstå det her, at man kan være hjemme i begge kulturer. Men jeg har et lille eksempel. Altså, hvis det er fodbold, EM, VM, så holder jeg med Tyskland. Bortset i 92, der holdt jeg faktisk med Danmark, for det der spil Danmark simpelthen fantastisk. I håndbold, der holder jeg med Danmark, hvis det er EM, VM. Og jeg blev gang spurgt, hver gang når Danmark og Tyskland skal spille mod hinanden, så er det en journalist, der ringer og spørger, hvem holder du med? Og så plejer jeg gerne at svare, jamen det er jo fantastisk, når Danmark og Tyskland de spiller mod hinanden, for det så kan jeg jo kun vinde. Og det er det er lidt en definition af det her og ved mindretallet. Hvert år siden 1894, kun afbrudt af verdenskrigene, har der været afholdt den såkaldte Knivsbjergsfest, som i dag er en fest for det tyske mindretal. Årets Knivsbjergsfest er dog blevet aflyst på grund af coronakrisen. I dag regner man med, at mellem 12 til 15.000 er en del af det tyske mindretal. Og selvom det til tider kan være udfordringer forbundet med at være en del af et mindretal, så er det ikke noget, der giver de helt store problemer. Problemer vil jeg ikke kalde det. Det er jo samtidig en udfordring. Altså, som barn så var det jo sådan, at der kunne det jo godt blive råbt efter en tyske svin, nazisvin, hitlersvin, alt muligt. Og det var især, når vi så spillede håndbold, og vi var faktisk ret gode. Og når vi så spillede rundt omkring i Danmark, jamen, så kunne det godt blive råbt efter en. Det var altså ikke så meget børnene, det var nærmere forældrene, det råbte ude fra sidelinjen. Det ser vi jo stort set ikke i dag mere. Det fænomen. Så det er sådan set ingen problem. Når det så er, at vi som mindretal ytrer os i en eller anden retning, nu har det jo lige været diskussion igen om tosproget byskilte, jamen så blusser det op igen, og så er det jo noget, det mener, jamen vi skulle se, det er, hvor vi kommer fra, jamen så må jeg fortælle dem, jamen så skal jeg flytte 3 kilometer, for det. Vi har boet i generationer der, hvor vi bor. Så der kan isen godt være lidt tynd samtidig, men ellers så oplever vi jo ingen problemer i dag. Men hvordan rammer det dig, hvis der er nogen, der siger, at du kan bare flytte hen, hvor du så kommer fra? Jamen det rammer mig faktisk ikke, fordi det siger jo mere om dem, som det siger om mig. Så det rammer mig faktisk ikke, men det er da ærgerligt, at det så samtidig er sådan, at man ikke er kommet via, som det er til. Og det er jo lidt så meget et ukendskab til historien. Det danske mindretal bliver støttet af den danske stat, og tilsvarende bliver det tyske mindretal støttet af den tyske stat. Men i modsætning til det danske mindretal, må det tyske mindretal kæmpe lidt mere om opmærksomheden. Nu har det jo en anden værdi i Berlin, som det har, som det danske mindretal. Altså det danske mindretal er det eneste mindretal, Danmark har. Altså det findes jo... Er det 21 eller 23? Det findes i hvert fald 21 tyske mindretal i Europa, rundt omkring i Europa. Og så findes det et par mindretal, som definerer sig som sprogmindretal i tysk. Og det giver selvfølgelig en anden fokusering på noget ting. Men vi har et fantastisk samarbejde med Berlin og får også den understøttelse, som vi har behov for. Så som sagt har vi i mange år skulle kæmpe lidt for de økonomiske midler, men ellers så har vi en fantastisk godt samarbejde. Og vi har et kontaktudvalg tilsvarende det danske, har vi også med Kiel og Berlin.
hvor vi mødes med samtlige partier for at drøfte mindretalsspørgsmål. Vi vender tilbage til det tyske mindretal senere. For mens det tyske mindretal i år har 100 års jubilæum, har det danske mindretal eksisteret siden 1864. Spørgsmålet er så, hvordan det danske mindretal har det her 156 år efter. Jeg tror helt ubetinget, man må sige, at mindretallet har det rigtig godt. Det danske mindretal trives, og det er i dag et meget anerkendt mindretal, både her i lokalsamfundet i forhold til flertalsbefolkningen, men også jo i forhold til nord for grænsen derhjemme i Danmark, hvor jo rigtig mange kredse gennem generationerne har lært det danske mindretal at kende. Og der er jo en rigtig fin relation mellem det officielle Danmark, men bestemt også mellem det folkelige Danmark og så det danske mindretal her syd for grænsen. Og jeg tror også, at man roligt kan fastslå, at den måde, som det danske mindretal har levet på her i Sydslesvig, og den måde, man har samarbejdet med flertalsbefolkningen og myndighederne her, har gjort, at man har vundet meget respekt og anerkendelse. Det har været med til, at man sammen med det tyske mindretal nord for grænsen internationalt har fået en helt fantastisk position. I det hele taget mindretalspolitikken mellem Tyskland og Danmark her i det dansk-tyske grænseland tjener jo som et forbillede for rigtig mange, der arbejder med disse ting, politikere, menneskeretseksperter og andre mindretal rundt omkring i verden. Og det kan vi glæde os over, det kan vi være stolte over, og det er bestemt noget, som både de to mindretal, men også landene, altså Danmark og Tyskland, skal stå ved og udvikle, og også meget gerne åbne dørene op for, om jeg så må sige, således at andre rundt omkring kan få inspiration fra, hvad det er, vi har gjort her, fordi vi har haft succes med det, og fordi at det har været med til at skabe harmoni i en grænseregion, som er meget, meget forbilledelig. Siden 2017 har Kim Andersen været generalkonsul i Flensborg, hvor han overtog posten efter Henrik Becker Christensen, som havde været på det danske generalkonsulat i den nordtyske by siden 1998. Og her er stuerne, som fungerer både som repræsentative lokaler, men også som private stuer for mig og min familie. Kim Andersen er ikke selv i tvivl om, hvorfor det er gået så godt for det danske mindretal, som består af mellem 50-60.000 medlemmer i Sydslesvig. Man har jo for det første haft et mindretal, som har i sit udgangspunkt insisteret på, at ville være så danske som muligt i hverdagen. Og man har organiseret sig i foreninger, i danske kirkesamfund, i skoler, og så videre, og har dyrket sit sprog og sin egenart, sin danskhed der. Og det har man jo fået lov til, og det har man gjort sammen med sine nære omgivelser. Som tidligere nævnt stammer den danske repræsentation i Flensborg tilbage fra 1920, da en række dansksindede efter folkeafstemningen i zone 2 følte sig efterladt. Det var ikke umiddelbart let i alle henseender de første år efter 1920. Mindretallet var en absolut minoritet, og der var bestemt personer i flertalsbefolkningen, som så misbilligende på disse tilbageblivende dansksindede. Og der var gennem årene mange, som måtte leve en vanskelig tilværelse, hvor man sad yderst på bænkene, når konjunkturerne svingede, hvor man ikke altid fik de bedst lønnede jobs, hvor man var udsat for chikane og spot og spe, for den sags skyld også. Men langsomt udviklede det sig til anerkendelse, fordi man forstod at indordne sig, og fordi man forstod at på en sympatisk, nobel måde at hævde sit sprog og sin kultur, samtidig med, at man respekterede det at være i en tysk flertalsbefolkning. En gang om året mødes det danske mindretal til de danske årsmøder i Sydslesvig, en tradition, som stammer helt tilbage fra 1921. Årets årsmøde er dog aflyst på grund af coronakrisen.
Op gennem 50'erne og 60'erne vokser det danske mindretal i Sydslesvig. Der bygges skoler, understøttet af offentlige danske bevillinger, men bestemt også via for eksempel Grænseforeningen, via AP Møllerfonden og via andre danske donorer, som er rundhåndede og som er entusiastiske i forhold til at hjælpe mindretallet med at klare hverdagen og få sig etableret med kulturforeninger, med skoler osv. Og derfor så bliver mindretallet jo også, om jeg så må sige, godt kørende, hvad angår faciliteter. Det aftvinger jo også en anerkendelse og respekt i flertalsbefolkningen og ved tyske myndigheder. Her er nogle mennesker, her er et mindretal, som har nogle brede relationer, som kan noget og som kan hævde deres identitet og deres kultur. Det er med til, at vi har en vældig tilvækst til mindretallet i 50'erne og i nogen grad også i 60'erne, og så finder det mere derefter det leje, som vi har i dag, hvor den officielle vurdering er, at vi har omkring 50.000 dansk sindede her syd for grænsen. Også for det tyske mindretal i Danmark spiller foreningerne en altafgørende rolle. Hvis vi nu kigger lidt på de foreninger, som det tyske mindretal har her i Sønderjylland, hvor vigtige er de? Jamen, det er jo grundtøjlerne for mindretal. Altså, skolerne er jo det helt fundamentale i det her børnehave, skole, vuggestue, vores efterskole, vores gymnasie. Det er jo en søjle. Så har vi hele vores ungdomsarbejde, det, som jo også er rigtig, rigtig vigtigt, som får fat i de unge også på et tidligt tidspunkt. Så har vi vores andre organisationer, vi har vores avis, vi har Socialdien, som plejer at sige, jamen de tager sig af mindretal fra vugge til grav. Og sådan har vi jo alle vores organisationer. Vores Slesvigs Parti er meget, meget vigtigt for os, også i det politiske arbejde, det daglige politiske arbejde i kommunen og så videre. Så det hænger sammen som ærtehalm, så de er vigtige hver især, og i fællesskab er de uundværlige. Selvom forholdene for begge mindretal blev bedre fra 1955, hvor de fik en række rettigheder, så har forholdet mellem det danske og det tyske mindretal ikke altid været så godt, som det er i dag. Det er et tæt samarbejde. Vi har de sidste mange år haft et fantastisk godt samarbejde. Men vi skal ikke langt tilbage. Altså, i 90'erne var det jo sådan, når vi kørte til fælles kongres inden for Furen, hvor det er, jeg tror, Furen består i dag af 107 forskellige mindretal fra 37 lande, og det er kongres hver år. Og når vi kører til de kongresser, så steg det tyske mindretal ind i Tinglev i toget, og det danske mindretal i Flensborg. Og så sagde man skilt af hele vejen ned. Man mødtes lige, når man gik i bordrestaurant, og så lige hilste på hinanden. Og så var vi en uge sammen på kryds og tværs og diskuterede, og hej, det er fantastisk godt sammen. Og så sad vi blandt andet på hjemmevejen igen. Og så helt til Hamburg, så skiltede vi af igen. Og det var fordi, man måtte i 90'erne i hvert fald ikke ved, at vi arbejdede på samarbejde. Min forgænger og så også ham tilsværende fra det danske mindretal dengang, de begyndte at mødes lidt privat sammen også og fik der noget ting på plads, og sådan udviklet sig samarbejdet. Men hvad var grunden til, at man ikke rigtig måtte vise, at man var i gang med at samarbejde? Ja, men set i dag, så er det jo sådan, at der undrer man sig jo, at det skulle gå så lang tid, men det er det jo. Man kan jo stadigvæk se, at det skal gå en rum tid, inden man sådan ligesom kommer tættere på til historierne, også kommer lidt på afstand og så videre. Det gik jo næsten 150 år fra Dybbelslaget. Der kom det en bog fra Tom Buk-Swienty, som jo ligesom i hvert fald begyndte at skrive historien på en lidt anden måde, som det blev undervist i skolen. Så det går altid lidt tid. Samarbejdet mellem mindretallene er i dag så godt, at man har samarbejdet om at indstille det dansk-tyske mindretal i grænseregionen til FN's liste over immateriel kulturarv. Og i dag er det jo sådan, at
det danske og det tyske mindretal, jamen vi søger jo for eksempel den der UNESCO-ansøgning, har vi jo lavet i fællesskab sammen med den danske og den tyske stat. Vi har i 2014, i forbindelse med 150 år for slaget ved Dybbøl, der havde vi den UN-kongres, den havde vi i fællesskab arrangeret på grænsen på Hotel des Nordens, hvor vi så viste de mindretal i Europa, hvordan er vi kommet fra fjendskab til venskab. Og så, videre. Så vi har i dag et fantastisk samarbejde på kryds og tværs. Det tyske mindretal, som jo opstod efter folkeafstemningen i 1920, hvor Sønderjylland blev genforenet med resten af Danmark, og har dermed 100 års jubilæum i år. Jamen det er jo et rigtig, rigtig spændende år. Og jeg håber jo i det her år også, at folk blev mere bevidst om historien også om Sønderjylland. Og at det ikke kun er genforeningshistorien, der blev fortalt, men at det også er rigtig, rigtig mange andre historier, der blev fortalt. Det var jo også familie, der blev splittet dengang. Jeg plejer gerne at sige, jamen, jeg blander mig i de historiske eller de juridiske korrekte i at kalde det genforening. Jeg plejer gerne at sige, jamen, vi kan vel alle blive enige om, at dem, der stemte dansk, følte det i hvert fald som en folkelig genforening. Og de der strid, om det nu er genforening eller ej, det overlader trygt til historikere og jurister og slås om man nu kan kalde det det ene og det andet. Jeg har ingen problemer med at kalde det genforening. Jeg synes faktisk, det er en god måde at markedsføre det på. Fordi hvis man vil spørge folk i København af folkeafstemningen 1920, så kunne det godt være, at de har et stort spørgsmålstegn. Men hvis man siger genforening, så ved de, hvad det drejer sig om. Og derfor så synes jeg, det er fantastisk. Sønderjylland kommer på landkort, og vi har så meget at vise her i 2020, også i Sønderjylland, og også det der, hvordan er vi kommet fra fjendskab til venskab. Og det har vi i øvrigt også mulighed for at vise ud omkring i Europa, og det synes jeg, den chance skal vi udnytte. En anden ting er selvfølgelig, at vi som mindretal i bogstavelig forstand jo ikke kan kalde det genforening. Vi blev jo ikke genforenet, ligesom det danske mindretal ikke blev genforenet. Slesvig-Holstein kan heller ikke kalde det genforening, og de blev heller ikke genforenet. Men vi fejrer selvfølgelig vores 100-års fødselsdag. I den tid mindretallene har eksisteret, er de, som de selv beskriver det, gået fra mod hinanden til med hinanden til for hinanden. Og der er ingen tvivl om, at det er en succeshistorie. Jeg synes, du beskriver det rigtig godt. Det er en succes. Det er ikke noget, der er kommet af sig selv. Det har udviklet sig over mange år. Og når man sådan læser tilbage og snakker med ældre mennesker, så får man også indtryk af, at det sådan er sket i ryk. Jeg plejer at sige, at det sådan sker 10 år for 10 år, men det kommer sådan i ryk. De sidste 15-20 år ser jo fuldstændig anderledes ud, end det gjorde i 60'erne og 70'erne. Og 60'erne og 70'erne så fuldstændig anderledes ud, end det gjorde før 1955 og København-Bonn-erklæringerne. Sådan er tingene kommet i ryk. Og man må også sige, at det at være mindretals dansker i Sydslesvig i dag, er jo noget andet, end det var for 50 år siden, for slet ikke at snakke om for 100 år siden. Dengang var der jo nogen, der foretog nogle meget personlige og konsekvente valg, som havde betydning for den enkelte person og dennes familie. Det var ikke altid let at være mindretalsdansker, og det var heller ikke altid, at man havde de bedste økonomiske og sociale kår. Det har ændret sig, og i dag er det ikke forbundet med de samme vanskeligheder og afsavn, som det var dengang. Men det er jo udtryk for netop udviklingen, som man må sige har været forbilledelig og positiv, og som noget meget, meget værdifuldt, som vi for mig at se kan holde fast i og udvikle, og gerne være med til også at stille til disposition fra andre i verden, som måske kan lære noget af os. Ikke at jeg tror, at vi skal pådutte andre vores model. Mindretal rundt omkring i verden er forskellige. Baggrund og historie er sjældent ens. Men vi har måske gjort noget, som andre kan få inspiration af, og det skal vi selvfølgelig stille til rådighed. Jamen det er der. Altså, som sagt, så er jeg selv medlem i den FUN-kongres,
Og der, hvis vi ser, hvordan andre mindretal de har det, eller ikke engang bliver accepteret, sådan noget, så er det her, der er en succeshistorie. Absolut. Og jeg ved godt, man kan ikke overføre det hele et til et, for det er mange parametre, der kan være mange forskel, men vi kan godt lære hinanden, og vi kan bruge best practices. Og det er det, vi prøver ligesom at formidle, og det er det, vi vil prøve på i forbindelse med det UNESCO-ansøgning, skulle vi så komme på den immaterielle kulturarvsliste, jamen så vil vi jo bruge det også for at vise rundt omkring i Europa, for den parts skyld i verden, hvordan kan man også efter 100 år og efter svære tider i 40'erne, hvordan kan man så komme så vidt, og hvad er det, der skal til? Næste gang i Adskilt Genforenet Efterladt har vi besøgt en familie fra det tyske mindretal, som taler ud om, hvordan det er at være en del af mindretallet her i 2020. Desuden skal det handle om Bund Deutscher Nordschleswigers sekretariat i København, som har en særlig funktion. Jamen det er, hvis man skal sige det lidt fint, så kan man sige, at det er vores ambassade i København. Adskilt Genforenet Efterladt er produceret med støtte fra Region Syddanmark, Sønderborg Kommune, SE Vækstpulje og Dronning Margrethes og Prins Henriks Fond.